Vi starter med den kriminelle lavalder, som regeringen for et år siden hævede fra 14 til 15 år. Det betød, at omkring 500 unge slap for den straf, de ellers var blevet idømt. 11 af de mest hærdede kriminelle unge blev sat direkte fra fængslet og på fri fod. Justitsminister Morten Bødskov han lovede, at der ville blive taget hånd om de unge, så de ikke ville lave ny kriminalitet. Men nu viser det sig, at det langt fra er gået godt. Den sikrede institution Sønderbro i København. Det er her helt unge kriminelle havner, når de har været for en dommer. Det er vold, og det er trusler om vold, og det er den type ting, der er typisk for den her aldersgruppe. Til trods for, at de ofte kun er 15-16 år, er det sjældent første gang, de er i kontakt med myndighederne. Ja, det er meget sjældent, vi ser unge mennesker, som der ikke på forhånd har været kendskab til for de sociale myndigheder, der havner her. Det var fra institutioner som Sønderbro, at en række kriminelle blev løsladt og slap for straf, da den kriminelle lavalder sidste år blev hævet fra 14 til 15 år. Dengang lovede justitsministeren, at der ville blive taget hånd om de unge. Der bliver taget hånd om de her unge. Den eneste forskel er, at regeringen ikke mener, at børn skal få en dommer. Men sådan er det langt fra gået, viser et svar til Folketinget. Ud af de 500 unge, som slap for straf, blev 11 unge sat direkte på gaden fra fængslet. Af de 11 er 5 igen sigtet for grove forbrydelser. 4 er allerede dømt for røveri, trusler, vold, ulovlig våbenbesiddelse og grov vold. Mens en femte i øjeblikket er i retten, sigtet for en grov voldtægt. Oppositionen krævede en dag en forklaring fra ministeren. Der er ikke nogen, der tager hånd om dem, og de har benyttet lejligheden til at begå ny, ganske alvorlig personfarlig kriminalitet. Regeringen sagde, at de pågældende ville komme til at sidde i de samme institutioner, og der ville blive taget hånd om det. Det har den jo ikke gjort. Der er ikke sket det, der skulle ske. Du lovede mere, end du kunne holde. Jeg har sikret, at der er fortsat en udvikling, hvor vi har fortsat skærpet fokus på bekæmpelsen af ungdomskriminalitet, og jeg er meget tilfreds med, at ungdomskriminaliteten styrtdykker lige i øjeblikket. Men du lovede mere, end du kunne holde. Jeg har sagt, at der er behov for at sætte ekstraordinært ind over for at sikre, at ungdomskriminaliteten fortsætter den meget positive udvikling, den har haft, altså den styrtdykker. Det er sket, det fortsætter, og det er jeg selvfølgelig meget tilfreds med. På institutionen for de kriminelle unge i København håber Steven Bensen, at det er sidste gang, han ser de unge, når han siger farvel til dem. Den gerning, du har gjort, den gør altså, at du skal være her et stykke tid, indtil vi har afgjort præcis, hvad din dom skal være. Vi ser nogle af dem igen, men der er også mange, vi ikke ser igen. Og oppositionen vil nu kalde ministeren i samråd om sagen.